Vores 2 yngste journalister har været ude at lave dette interview på en af de kreative værksteder i Balskøbing. Hvad hedder du? Jeg hedder Janni. Hvad for et værksted er du? Jeg er i DIY-værkstedet, som står for Do It Yourself. Hvad har du lavet i dag? Sådan lidt? Vi har lavet ballerinaer ud af pongponger, så har vi lavet stjerner, og vi har sat snor i nogle forskellige ting. Det var Janni, der er en af lærerne på værkstedet. Vi snakkede også med en af eleverne. Hej, hvad hedder du? Josefine. Hvorfor en hold er du på? Do it yourself. Hvad har I lavet i dag? Vi har lavet nogle ballerinadukker og nogle kasser. Var det sjovt? Ja, det var helt vildt sjovt. Kan du godt lide at være på dit hold? Ja, det kan jeg godt. Jeg elsker mit hold.